der kommer til skade, og som registrerer, at vi er nødt til at klippe deres tøj i stykker, er dybt ulykkelig over den situation. Men det er altså ikke noget at gøre ved, du er nødt til at skal have en ny. Det er jo taget ud i byen og har måske noget af deres pæne tøj på i den situation. Du må ikke klippe din arm. Vi klipper ikke i din arm. Du får den jakke erstattet. Jeg kan ikke stå om 3 timer og være ked af, at jeg ikke målte et blodtryk, fordi jeg ikke vil klippe hendes jakke i stykker, og så det viser sig, at hun er død af en indre blødning. På Hillerød Hospital har en fødende kvinde i timer kæmpet med hårde veer, men uden resultat. Fødselslæge Pia er blevet tilkaldt og vil nu, med hjælp fra en såkaldt kop, forsøge at hjælpe kvinden med at få barnet ud. Hvis det er sådan, at vi ikke kan få barnet ud med sugekoppen, så er vi nødt til at køre over og lave kejsersnit. Så går det lidt hurtigt, og så har vi ikke så meget tid til lige at snakke på det tidspunkt. Men det er bare, at I er indstillet på, hvis vi ikke får barnet ud med sugekoppen, så er vi nødt til at køre over og lave kejsersnit, ikke? Det er rigtig vigtigt lige at give sig de få minutter, det tager at informere grundigt på det her tidspunkt. For lige pludselig står vi i en akut situation, hvis barnet ikke kan komme ud med sugekop, hvor tingene skal gå meget hurtigt. Og der er der ikke tid til at informere særligt grundigt. Det jeg gør nu, det er, at jeg lægger koppen ind på barnets hoved. Og det kan du sådan lige mærke, fordi den fylder lige lidt hernede. Du klarer det bare så godt alt sammen. Jeg vælger at prøve at lægge en engangskop, som jeg trækker i, mens der er ved. Nu får du bare lidt hjælp til det. Du skal stadigvæk presse alt, hvad du kan under vand. Så hjælper Pia dig lidt hernede i den her ende. Og er der ved nu? Det er godt. Så presser du. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Bliv ved. Og igen, kom. Og skub. Ja, hvor er det godt. Ej, hvor er det fint. Det er rigtig flot, det du gør. Barnets hoved kommer længere ned. Og Oscar synes, det er helt okay. Han er med i bådet. Er det Oscar? Det er Oscar. Ja. Kommer der en vej nu, så gør du klar. Så skubber du. Jeg kan mærke, at barnet følger en lille smule med, men ikke rigtig meget. Kom igen, kom. Og igen. Ja. Ja, hvor er det godt. Og igen, kom. Det er de sidste kræfter, vi er kan du så nu. Dygtig? Er det flot, at give den helt. Tag masken. Træk dig stille og roligt. Det er så flot. Du klarer det så flot. Du føder snart. Og så skår du. Alt flot. Ups. Da den kop springer af, så vælger jeg at skifte over til en hård kop. Der er lidt hævelse op på barnets hoved, hvilket er helt naturligt, fordi det prøver at forme sig efter fødselskanalen. Men så er det nødvendigt at have en sugekop, hvor det ikke betyder så meget, at der er sådan en fødselshat. Kan du mærke, der står noget fint langt hår, så tæt på er det. Så får du lige en kop. Ja, det ser jeg. Du presser bare. Kom igen. Står skævt med sit hoved hernede. Driller lidt. Nu skal du høre. Vi har et træk tilbage. Hvis han ikke kommer i næste vej, så er vi nødt til at køre over og lave kejsersnit. Nej! På Hillerød Hospital har en fødende kvinde i timer kæmpet med hårde veer, men uden resultat. Med en såkaldt hård kop forsøger fødselslæge Pia nu at hjælpe kvinden med at få barnet ud. Men kvinden og Pia har kun et forsøg tilbage. Vi har et træk tilbage. Hvis han ikke kommer i næste vej, så er vi nødt til at køre over og lave kejsersnit, okay? Ja, det spænder nu. Det gør det. Der er grænser for, hvor mange gange man kan trække i et barns hoved. Og det er klart, at jo flere gange man trækker, jo større vil risikoen være for, at der kan ske skader på barnet. Så derfor så trækker jeg ikke mere end højst 4 gange, når man lægger en sugekop. Det er han nu. Ja, der her kommer han også. Han kommer i næste vej. Ja. Gør han. Okay. Er klar? Ja. Det ved. Og så presser du. Kom. Presser. Ja. Kom så. Ja.
igen. Mere endnu, mere endnu. Ja. Tag dem op til dig. Kom. Stop af i benene. Åh, så et langt, sejt pres. Kom. Pres. Stine, du spænder i dine ben. Kom. Pres. Tag benene op til dig nu. Sådan. Også det andet. Tag det op til dig. Kom. Og du så tæt på. Godt. Tag dem op til dig. Det er nu, det går. Kom, tag benene op til dig. Ej, det er super. Det er så flot. Og du bliver ved. Og lidt til, kom. Jeg kan simpelthen ikke. Kom så. Jeg kan mærke, at barnet følger en lille smule med, men ikke rigtig meget. Jeg kan ikke trække flere gange nu, fordi det vil være for stressende for barnet. Nu skal du høre, vi bliver nødt til at lave. Jeg er tavlig ved dig. Hvad sker der? Vi er nødt til at lave kejsersnit. Nej, jeg vil ikke. Paramediciner Søby fra Nordsjælland er ude ved en kvinde, som pludselig er faldet om på gaden. Søby kan ikke finde årsagen, og kvinden har problemer med hukommelsen. Jonny, jeg starter lige med at undersøge dit hoved. Mm-hmm. Ikke? Og der er ikke noget, der går ondt her? Nej. Hvad dag er det i dag? Hvad dag det er? Ja. Det er lørdag. Hvad måned? Det er i januar. Og du har ikke svært ved at trække vejret, eller noget? Ingen smerter, ingen kvalme? Nej, det er godt. Alle de undersøgelser, jeg laver, er rigtig, rigtig fine. Der er ikke noget, der springer øjnene på mig, så nogen som helst måde. Det eneste, der undrer mig, det er, at man går ikke bare falder om, og så har det godt igen. Der er fin sinusrytme. Jonna, alt hvad jeg finder, det ser rigtig fint ud. Men jeg synes helt sikkert, at du skal en tur ind på sygehuset. Fordi selvom jeg ikke kan finde noget, så er det jo ikke normalt, at man går og falder om på gaden og er helt væk. Ikke? Så jeg synes, vi kører ind og får tjekket en tur, ikke? Ja. Og jeg har jo lige været derinde, ikke? Har du lige kommet hjem derfra? Jeg faldt om sidste fredag, så, ikke? Okay, hvad fandt I ud af der? Ikke andet, at jeg har den der astmatiske bronkitis, ikke? Ja, jamen, det finder man ikke om, ikke? Fik du undersøgt dit hjerte, dit hoved? Ja. Ja, og der var ikke noget? Nej. Altså man kan sige, det der er vigtigt, det er jo selvfølgelig, at nu sker det nogle gange inden for kort tid, ikke? Og så er det jo endnu mere vigtigt, at man bliver undersøgt, ikke? For det er jo ikke normalt, at man går og falder om. Kører vi på syge? Ja, vi kører en tur op på friktion, så du lige kan blive tjekket, ikke? Så jeg passer egentlig bare på dig lige nu. Vi kører ind til Frederikssunds sygehus, og derefter er opgaven slut for os. Så er vi allerede på sygehuset. Jeg synes, det er rigtig betryggende at vide, at i dagens Danmark, at vi stadig har den der medmenneskelighed, at vi gerne vil hjælpe mennesker omkring os. Så jeg synes, det er rigtig rart, at nogen vælger at stoppe op, og selvfølgelig tager sig af den her ældre dame, som ikke kan klare sig selv, og vælger at tage kontakt til os. På den akutte børnemodtagelse i Odense er sygeplejerske Mette i gang med at behandle 1-årig Emil, som har et svært anfald af astmatisk bronkitis. Og ligesom da han kom, der lød han egentlig ikke så besværet, men så efter han var nede og ligge i forbindelse med, at vi målte temperatur og sådan noget, så begyndte han bare helt sindssygt at væse og hoste, ja. Og nu kan det slet ikke tage nogen ende, altså nu hoste. Ja, det var da ikke så sjovt. Ja, er det ikke lidt sjovt? Hvor er det nu, vi skal lytte? Er det her, vi skal lytte? Nej. Det er her på maven, ikke også? Ja, det er mere rigtigt. Ja, det er godt, ven. Ja. Ja. Ja, hvad er det for noget, vi gør, Basse? Hvad? Men Simon, tænker du, at vi skal give en inhalation, ja, så kan du lige så godt lige gå ud og finde frem til det og sådan noget? Ja, det gør jeg lige så. Det, han kunne høre...